Velkommen til Nabofarm. Her i vores udviklingsfarm har vi gjort os specialister i microgreens, som er det, I kan se på hylderne her. Både i produktionen af dem, men også i flowet hen til vores kunder. Som I kan se, er det mange forskellige ting. Rødkål, rucola, fennike og koriander. Alt sammen høstet på kinbedsstadiet. Hvis vi kommer herud, så kan vi se, hvordan vi leverer det. I såkaldte kondibøtter med 100 gram i hver, som vi får retur fra vores kunder og gør rene og bruger igen og igen for at undgå engangsemballage. For at kunne holde styr på produktionen og sikre, at vi ikke producerer mere, end der er blevet bestilt, har vi udviklet vores eget software, som giver os overblik og kontrol over alle aspekter af vores produktion. Lige fra kundeordre til farmopgaver, der skal udføres i farmen, til lagerstyring.